Flot, skat. Vasker du stenen? Ja. Det er ligesom ude på havet. Ej, det er en flot sø, du laver der, skat. Ja. Så filmer mor, så kan mormor se det, ikke også? Ja. Den render den anden vej nu. Ja. Den render flere veje nu. Ja. Hvor er du bare skrab til at lave søer? Ja, der var en til. Fik du noget på bukserne, skat? Ja. Blev du lige vasket?